Det er Mathias, og jeg står her med B-Boy fra iDance. En Bluetooth-højtaler. Fungerer også som lampe. Lad os lige prøve at tænde den herunder. iDance Beats Boy. Bluetooth mode. Connected. Super nem at connecte, så når først du har parret din telefon til den, så vil den automatisk have på næste gang du bruger den. Vi har lige slukket lyset for at se, hvordan den fungerer i mørke. Så har vi party her. Og så er der flash. Lidt mere gang i den. Smooth. Lidt mere stille og roligt. Og strobe. Og fade. Der er batteri på. Den er vandtæt. Du kan have den med overalt.